Velkommen tilbage til Civilization 5. Lad os spille på dansk. Deity er det øverste niveau i Civilization 5. Jeg er England, og jeg har fået grundlagt min by i forrige video. For strategi om at vælge det rigtige startsted, skal du gå tilbage og se den. Nu skal vi i gang med at tale om de overordnede linjer i mit spil, og det vil jeg tale lidt om, mens jeg ruller de første turns af bordet. For den middelmådige, altså på den gennemsnitlige niveau spiller af det her Civilization-spil, er det super interessant at lytte nu til, hvad for nogle teknologier går vi med, hvad er rækkefølgen på, hvilke bygninger jeg bygger, hvor langt går der, før jeg begynder at overveje at grundlægge by nummer 2 og sådan nogle ting. Det er, hvad det her afsnit kommer til at handle om. Jeg skal for eksempel choose production nu. Jeg går for monument til at starte med, fordi jeg gerne vil have gang i min culture. Jeg skal have gang i culture-træet. Liberty vil du vel nok også være interesseret i at høre, hvordan angriber den her. Grunden til at jeg vælger Liberty er citizenship, for jeg vil ud og have den worker for free. Og jeg vil også gerne have en settler, får jeg også for free her i det her træ. Mens tradition, som er en anden valgmulighed, er meget mere på vækst i byen, og måske lidt mere målrettet andre victory types, det vil sige den her, der er domination, skal ud og lave krig. Der vil jeg gerne have noget speed på min processor, og så har jeg brug for worker og settler kommer lidt af sig selv undervejs, så jeg kan fokusere på at bygge bygninger. Jeg skal nemlig have speed i min science, og det er de bygninger, jeg skal have. Jeg skal bygge library, jeg vil gerne have the great library, og for at få det, så er det nødvendigt, at jeg fokuserer ret meget på at få noget, altså fokusere på at bygge den, og mens den, så taber jeg simpelthen momentum uden en worker, så den vil jeg have gratis. Og så efter Great Library, så vil jeg have National College, og der kan jeg heller ikke bygge worker, så derfor Liberty Tree. Jeg skal også vælge en technology, og jeg kan lige ordnet sige, linjen jeg har tænkt mig at spille er selvfølgelig at arbejde ud efter Navigation Ship of the Line. Herude, der skal vi for alvor, den sidder her, der skal vi for alvor til fest. Men der er et stykke tid nu, så inden jeg egentlig går derud, så går jeg pottery, og så writing, fordi jeg netop skal have Great Library. Lad os gå i krig. Pun intended. Skal op og have de ruins der. Jeg er spændt på, om jeg bor på samme ø som en city-state. Til dig, der ikke har set Civilization før. Så det var ærgerligt her, de her ruiner skulle gerne have givet mig lidt jackpot. Så har du ikke set Civilization før, så skal du lige orientere sig om, at der er modstandere, og så er der de små byer, som aldrig vokser, og som ikke er reelle modstandere, men er medspillere, modspillere, city-states. Dem kan man bo på ø med, og man kan handle med dem. Man kan også bo på en naboø og handle med dem. Vi skal også i spillets indledende fase have fundet nogen at handle med, det vil sige, at jeg skal inden for en forholdsvis hurtig turn-række have fundet min nærmeste modstander. Sjældent ligger man på ø sammen med de modstandere, fordi jeg spiller det kort, der hedder Archipelago. Indlægsvis er de første træk handler om at udforske øen, finde nogle ruiner, og jeg fik så ikke bingo. Lige nu der venter jeg på at bygge shrine. Det kan jeg ikke, så jeg tager et par turns af arbejdet med at bygge settleren. Klipper jeg af der. Til jeg har pottery opfundet, det har jeg om et øjeblik. Nu har jeg 2 indbyggere i min by, og de vælger så de her dier, så det er der, hvor den her startlokation, den kan noget på production, se der. Og jeg har samtidig også noget på food, så jeg har vækst. Allerede her kan du tage et tjek. Hvis du er i gang med et Deity-niveau, så skal du simpelthen ud og have... Det nytter ikke noget at være på det her, i den her fase kun have 2 i production, fordi du har lagt dig på græs. Og fordi dine nærmeste tiles, det er ren food. For eksempel sådan en bison, der ligger heroppe, jeg mener bisonoksen, det er lidt afhængig af vand. Ja, prøv at se der, den står på bison på grassland, giver den 3 food. Det er super, men din production kommer til at svige, og så får du ikke smæk nok på din indledning. Så tag et tjek. Det er her, du finder ud af, hvor god du og dygtig du er til at vælge startlokation. Min warrior er stadigvæk på vej rundt. Min by bliver sat til at bygge shrine, når pottery er opfundet. Så det er rent skyggearbejde at tage lidt hul på en worker, der først skal bruges om 70 ture eller sådan noget. Men noget skal jeg lige bygge, inden jeg skifter til shrine. Sådan der. Og nu er øen udforsket. Mere var der ikke at hente der. Jeg skal lige sikre mig, at den bliver på de her dias i Citizen Management. Men til dig, der ikke kender spillet før, så er det sådan, at man kan rykke på, hvad de arbejder på,
og man kunne godt se, at spillets hjælpende hånd, der er sådan en hjælpende hånd, der sætter dem i gang, vil gå for Wales herude, fordi der er mønter i Wales. Men jeg har ikke så højt fokus på mønterne endnu. Overordnet set er min linje delt i nogle faser. Det her Archipelago-spil med Queen Elizabeth vil gå over første fase, der handler om at få pumpet science op med bibliotek, Great Library og College, National College. Næste fase vil gå på at få styrket min handel, så jeg får en solid økonomi. Tredje fase går ud på at få sat nogle skibe i søerne og i gang med en krig. Stik mod, hvad man egentlig vil forvente måske, så vil jeg rigtig gerne i krig. Når man spiller på Deity-niveau, ved man, at modstanderne kan komme bravende, og det kan være klamme hænder, og tænker, man er ikke klar. Men jeg vil gerne i krig sådan lidt før jeg er klar, hvis bare vi kæmper på mine præmisser, og det er at kæmpe med skibe, så mine skibe får noget erfaring. Den erfaring vil så styrke mig lidt senere i spillet, som er den sidste af faserne. Det er, hvor jeg tager på raid og napper de andres hovedsteder og vinder spillet ude cirka ved tur nummer 250 eller sådan noget. Her kommer Pantheon ind. Det er det første til religion. Vi er ikke i gang endnu. Jo, jeg har fået bygget mit shrine nu, og så begynder jeg ellers jagten på at få sådan en Pantheon her. Og jeg tror, jeg går med den gud, der hedder God of the Sea, når jeg skal vælge det, for så får jeg production på de her tiles. Der ligger også en gud, der kunne være noget med de her deer, som jeg har 3 af, men den giver vist mad, så vidt jeg husker food. Nu går jeg egentlig kun granary, fordi jeg venter på biblioteket. Jeg kunne, og så kan jeg fuldende den worker der, så er det måske værd. Nej, det kan jeg ikke. Så vil jeg hellere tage en lunds af granaryet også. Pretty much en lille stille fase i spillet her, når man ikke har nogen barbarer på øen, man skal slikke og slås med, og man ingen modstandere har. Gerne et optimum er at have barbarer plus en city state, for så kan man hjælpe den city state med at få nakket de barbarer der, og så bliver man allieret med den city state, og det giver kultur eller mad. Mindst af foretræk er, at man får krigsenheder af den nabostat. Men rigtig godt at få kultur, for så kommer der speed på heroppe. Nu fik jeg writing, så skifter jeg til Great Library. Det er simpelthen et must at få det her Great Library. Jeg kan lige overleve uden, men det der ikke måske nu, det er, at jeg så ikke får det, og der er nogle andre, der kommer ind foran. Den gode nyhed er, at jeg om et øjeblik får en worker, og den worker kan begynde at choppe skov, hvis jeg har mining. Det har jeg om 9 ture. Den worker skal så hjælpe mig ved at choppe skoven, med at få det her Great Library for næsen af de andre. Den kommer ud nu. Unfortunately, så kan den ikke gøre en disse, fordi jeg ikke har opfundet noget, den kan lave. Der er ingen af de her tiles, der har med, hvor der kan bygges en farm på, uden jeg først har opfundet mining, så jeg kan fælde skoven. Optimalt vil derfor være, det sagde jeg også indledningsvis, hvis der havde været en hvede tile, for eksempel her eller her, og så resten ser rigtig fint ud med nogle bjerge og nogle lukrative sea tiles, det vil sige crab og whale her. Nu begynder mine modstandere at tage fart og stikke af. Det her, de får deres første religionsspadestik, det bliver jeg oplyst om. Det var ikke så længe før deres første wonders kommer. De skal så bare overhales her på The Great Library. 3 ture har jeg til, at jeg kan fælde en skov. Jeg kører det her afsnit færdigt med den her jagt på The Great Library, og så kommer næste afsnit til at handle om fuldendelsen af boostet af mit science og etableringen af noget skibe, så jeg kan komme ud og opdage kortet, og så skal jeg prøve, om jeg kan finde et spot til min by nummer 2. Så har jeg mining, så kan jeg vække ham her, og banke en forest ned på 4 ture, og få 30 i production ind til mit Great Library. Jeg skal herfra er valget calendar, og det er det ikke fordi jeg skal bruge det som resource. Det her sidder der plantation, og det vil være oplagt, hvis jeg havde wine, jeg havde bananas, eller jeg havde dyes som resource. Det har jeg ikke, men jeg har brug for den her. Jeg har brug for philosophy hurtigt, og det fede er, når man har færdiggjort Great Library, så står der one free technology provides a free library in the city is built. Det er den her one free technology. Hvis calendar er opfundet, og jeg rammer Great Library, så kan jeg få den her op gratis, og den er ekstremt dyr. Den er 46 ture dyr, som status er nu, så jeg skal nå at have calendar inden for bæltet, sådan der, så når jeg får Great Library i hus.
banker ud mod philosophy, så kan jeg gå direkte fra Great Library til National College, og så får min science, der nu står på +6, den får det nødvendige boost, der skal til for at indhente de andre civilisationer, som i udgangspunktet på det her sværeste niveau er foran med 4 teknologier, som jeg ikke har. Nu får jeg lov til at founde min Pantheon. Jeg har nogle forskellige valgmuligheder, men jeg har sådan set redegjort for tidligere, at jeg vil gå for noget, der gav production. Man kan i en by, hvor der ikke er en mulighed for at gå fish tiles, den her +1 production from fishing boats, der kan jeg få 1, 2, 3 production, så kan jeg gå på cities with a population of 3, det vil sige, at i alle mine byer vil der være en enkelt hjælp på production. Men jeg foretrækker fokus på den her. Jeg skal lige se den med deer, hvor er det den er. Shrines, forest, bare bedre growth, pastures, det er når man har mange får, så får man culture. Jeg skal have camps, den der. Camps laver man på deer. Det kræver, at man har opfundet trapping. Så får jeg ekstra food derpå. Men jeg har ikke brug for den vækst. Jeg har brug for... lige nu kommer der lige en valgmulighed, om jeg skal fælde en skov mere, eller om jeg skal gå mining her. Jeg skal lige ind og se, hvordan... Se, den har smidt den her op, og det er det, der er en fejl. Den skal herned, og så skal jeg lave mining. Det var meget godt, jeg fik opdaget det, fordi det er det, der har afgørende betydning for, at jeg ikke spilder den her citizen. Så går jeg i stå med min vækst på byen, men jeg skal simpelthen have det her Great Library ud over rampen, og i stedet for... Jeg laver den her, og så fælder jeg en skov. Beslutningen er truffet, og jeg vælger production from fishing boats, sådan der. Og så lukker jeg afsnittet for nu. Vi ses i næste afsnit, hvor vi får tjek på, om jeg når det her Great Library før mine modstandere.